Avenue, 100% pure Danish desire. Avenues nye 2011-kollektion er endnu et studie i lækre detaljer. Avenue er design. Design, som er anderledes. Design, som er funktionelt. Det er ikke en kopi af noget andet. Det er et unikt design i hele cykelverdenen. Avenue-looket er enestående på grund af vores egen produktion af så mange komponenter som muligt. Vores bespænding til fastgørelse af sadelpind integreret i stillet. Hele stillets udformning. Hydroformede rør formet i egne støbeforme. Håndtag, sadler og kranksæt er alt sammen vores eget design. Fælge og egeropsætning er også dele, som vi udviklede først. Og vores nye form til den eksklusive Avenue sadelpind er et lysende statement på, at vi har et unikt produkt. 2011 er detaljernes tid. Det er ikke nyt for Avenue at værdsætte de små detaljer. Men til 2011 har vi sat endnu mere fokus på color combinations. Vi har en bærende farve, mens detaljer på cyklen fremhæves med en kontrastfarve. For eksempel sadel, sadelpind, styr, som er dekoreret med kontraststriber. Det ser vi også på flat space vinkler på sadelrør og underrør. Nogle modeller har også matchende kabler og eger. Broadway er en Avenue Citybike, og modellerne er udstyret med 7-gear Shimano med roller brakes. Opsætningen er i Citybike-stilen med let stigning på frempinden og let buestyr. Dækkene er i komfortstørrelse. Alt i alt en perfekt opsætning til en lækker køreoplevelse. Broadway 7-gear Shimano-serien har udvalg af farvekombinationer, der dækker bredt og med forskellige udtryk. Broadway Alpine er en citybike med skivebremser og lækkert gearsystem, nemlig Shimanos Alpine gearsystem. Cyklen kan du få i 2 udgaver, 8-gear Alpine og den spritnye 11-gear Alpine. Der er ikke noget standard på en Avenue. Det demonstrerer Broadway XM også. Cyklen har indfarvede spacerringe, topcaps, sadelbespænding, kranksæt, skruer og bolte og Avenue One Piece T-bar. Desuden er der end-to-end not-to-notice sticker-design, som giver designet et ekstra pift. XM fås i dame og herre med 7-gear roller brake. Premium Selection er et Avenue-begreb på en ekstravagant cykel. 2011 Broadway Premium er detalje på detalje krydret med flotte farvekombinationer. Du kan få cyklen i dame og herre med 7-gear roller brakes, indfarvede skærme, Avenue OPP One Piece T-bar og meget mere. Og til de, der tør, byder Avenues kollektion også på Mini Velo, den ultimative bycykel. Stilen er cool og anderledes.